Det er ganske vist. Det er en frygtelig historie, sagde en høne, og det er om i den kant af byen, hvor historien ikke var placeret. Det er en frygtelig historie i hønsehuset. Jeg tør ikke sove alene i nat. Det er godt, at vi er mange sammen på jaget. Og så fortalte hun, så fjerne rejste sig på de andre høns, og hanen lød kammen falde. Det er ganske vist. Men vi vil begynde med begyndelsen, og den var i den anden kant af byen i et hønsehus. Solen gik ned, og hønsene fløj op. En af dem, hun var hvidfjert og lavbenet, lagde sin ornamenterende æg, og var som høne respektabel i alle måder. I det hun kom til jagt, pillede hun sig med næbet, og så faldt der en lille fjer af hende. Der gik den, sagde hun. Jo mere jeg piller mig, det starligt bliver jeg nok. Og det var jo sagt i munterhed, for hun var det muntre sind mellem de høns i øvrigt, som sagt, meget respektabel. Og så sov hun. Mørkt var der rundt om. Høne sad ved høne, og den, som sad hende nærmest, sov ikke. Hun hørte, og hun hørte ikke, som man jo skal i denne verden, for at leve i sin gode rolighed. Men sin anden naboerske måtte hun dog sige det. Hørte du, hvad der blev sagt? Jeg nævner ingen, men der er en høne, som vil plukke sig for at se godt ud. Var jeg hane, jeg ville foragte hende. Og lige ovenover hønsene sad ugle med uglemand og uglebørn. De havde skarpe ører i den familie. De hørte hvert ord, som nabohønen sagde, og de rullede med øjnene, og uglemor viftede sig med vingerne. Hør bare ikke efter, men I hørte sagtens, hvad der blev sagt. Jeg hørte det med mine egne ører, og man skal høre meget, før de falder af. Der er en høne, som i den grad har glemt, hvad det skikker sig. En høne, at hun sidder og piller alle fjerne af sig, og lader hende se på det. Prins gang er fans, sagde uglefader. Det er ikke noget for børnene. Jeg vil dog fortælle gennembrugene det. Det er sådan en akværdig ugle i den omgang, og så fløj mutter. Tudede de begge to, og lige ned i genbrugen stue sig efter duerne. Har I hørt det? Har I hørt det? Dan, som har plukket sig for alle fjerne, altså for hanens skyld. Hun fryser ihjel, og hun ikke er det. Hvor, kurede duerne. I genbrugens skov, jeg har så godt som selv set det. Det er næsten en upassende historie at fortælle, men det er ganske vist. Tror, hvad egentlige ord, sagde duerne, og kurede ned til deres hønsegård. Der er en høne, ja, der er som det siger, at der er to, som har plukket alle fjerne af sig, for ikke at se ud som de andre, og således vække hagen opmærksomhed. Det er et vågnespil, man kan forkøle sig og dømme feber, og de er døde begge to. Vågn op! Vågn op! Galede hagen og flot på plankeværket. Søvnen sad ham endnu i øjnene, men han galede alligevel. Der er 3 høns døde af ulykkelig kærlighed til en hane. De har plukket alle fjerne af sig. Det er en fælles historie, jeg vil ikke beholde den. Lad gå videre. Det er flagermusen, og hønsene plukkede af hanen galede. Lad gå videre! Lad gå videre! Og så får historien fra hønsehus til hønsehus, og til sidst tilbage til stedet, hvorfra den ene var gået ud. Der er 5 høns, hed det, som alle havde plukket fjerne af sig, for at vise, hvem der var blevet magrest og kærestesorg til hanen. Og så hakkede de hverandre til blods og faldt døde ned til skam og skændsel for deres familie og til stort tab for ejeren. Og hønen, som havde mistet den løse lille fjer, kendte naturligvis ikke sin egen historie igen, og da hun var en respektabel høne, så sagde hun, jeg foragter de høns, men der er flere af den slags sligt skal man ikke fortie, og jeg vil gøre mit til, at den historie kan komme i avisen, så det går landet over. Det er de høns fortjent, og familien med, og den kom i avisen, og den blev trykt, og det er ganske vist. En lille fjer kan godt blive til 5 høns. Hun har lavet 4 mennesker. Nå. Det var en. Skal vi den vej? Eller? Hvad med bagved dig? Jamen, du kan tage det der først.
Og malet af dig? Ja. Så er vi lige så skrevet sammen. Nå, ja, det kan du da se. Black Beauty. Hvad undskyld? Black Beauty. Ja, det kan vi gøre. Snævret. Den er også lidt på sommerforstyrring. Den der blå? Ja. Det kunne Florence Larsen gøre. Ja. Hvordan fandt du på at male hende? Den har jeg tænkt mig at male. Hvad er det der hvide? Er det hendes hår, eller? Det er en kyse. Der er noget antikamp på. En kyse. Hvad så ellers? Oh,